Trækkes over. Klar. 1, 2, kør. Opstart er gået til prøve over rutineløbet. På et tekstmarkøring gør det foran to starter en først. Der har været har vi 6 som gæld. Der har været gjort start for over i som sikker på det. Vi har lavet også Martinez i Mads, der har fået en god start som i konkurrencen. Og for at ikke vente på et tæt, der er stadig stoppet i karrieren fra begættet Julianerstarten i foran nu er hun så tilbage i det præcis af en god Rasmus Styre. Så starter det faktisk på andenplads, på tredjepladsen fint med 6 som gæld. Også rigtig fint med OS Sarsanes startede med 40 minutter til for Senats og fremme på 4. plads. Så var der faktisk nede bagved, det var fra 5 Sara Isik. 1300 meter til år, et kaster på et til for at få Rasmus nogle meter, der er 2. Starter det først, og er på tredje stadigvæk til som gæld. 4. plads til Sarsanes. 6 OS, så når man kan vælge noget mere for Senats, jeg prøver det over for publikum og gøre det for næste gang. Et kaster på et til som vejen, og så starter det faktisk sidste op i ryggen, for at ud på sidste opgang, ud på sidste opgang, og 6 sidste opgang, så er der nummer 5 starter i sin kanal, og det er nummer 7, store problemer for Martinez, fordi man så er så stabiliseret og får tempoet op. Et kaster på et tjek, løbe i 23.0 eller bedre for at få igen. Jo er meget det, så 2 starter det først. Men bemærk, du slog Martin Luther Sværs, der startede med 40 til det på. Sarsanes passerer Peter Kent nu, og den er videre væk fra. Sarsanes, den er navn på scenen, den spiller for lidt for Senats, her med 300 meter til mål. I kaster på et tjek, som starter den første slippe på tredjepladsen. Gode Sarsanes. Sarsanes, så var der op for starter det først, og lige op på punkt af et kaster på et tjek. Et kaster på et tjek, hvor der er på Rasmussen, for at op mod målstregen i startføringen, der sidder målstregen og i øjeblik. På andenpladsen, den er 40 til det klare. Sarsanes bliver presset ud af det fra både lokalt og starter det gang, kommer godt tilbage. Første år kaster på et tjek, overgang og andenpladsen imellem Sarsanes. Okay, og der er det først, hvor der er også Don Røger, der er med i Isik, og der er også løgnet med Sara Isik. Lund